hvor meget fylder mit hoved egentlig? Og det kan man godt finde ud af på en meget snedig måde, nemlig på volumen af hovedet. Og nu vil jeg lige prøve at vise i et lille eksperiment. Det er dig, Mads. Flot. Og her der er der en lille bøtte med noget vand. Den er fyldt helt op. Og så hernede der er der et glas. Og så det, man faktisk gør for at finde ud af volumen på ens hoved, det er, at man stikker hele hovedet ned i vandet. Og altså helt ned til hagen. Sådan. Og så hiver man hovedet op igen. Og så kan man faktisk se, hvor meget volumen hovedet det fylder. Er det ikke smart? Hva? Hvad siger I så? Nu skal vi lige skalere det en lille smule op, fordi her der står der 14 smukke ansigter, som alle sammen har sagt ja til at dyppe deres hoved ned i en bowle med cirka 20 liter vand. Det bliver rigtig fedt. Og Signe, du har også sagt ja. Ja. Yes. Ja. Ja. Har du ikke exceptionelt stor hoved? Ja, det er da det, du har. Jeg tænker, jeg kan gøre noget. Signe, nu får du den her. Lige op i hovedet. Ja, tak. Værsgo. Signe, har du nogensinde tænkt over, hvor meget dit hoved egentlig fylder? Nej, men jeg har tit tænkt over, når jeg skal have en hat, at den er altid for lille. Ja. Så jeg tænker, statistisk så har jeg et stort hoved. Okay, ja. Spændende. Ikke klogt, men bare stort. Men stort og flot. Ja, ja, ja. Super, Signe, du er klar, hvor jeg er glad. Som I kan se her på de 14 personer og Signe, så er der altså både voksne og børn og mellem, kan man sige det, mellemskole. Der er i hvert fald lidt af det hele, forskellige hovedstørrelser og noget forskelligt hår også. Og vi har en her med noget stort, flot hår også her. Og så har vi Signe. Og du har fået næsklem på, hvor er det godt. Der er altså 20 liter vand cirka i bowlen, og alle sammen stik hovedet helt ned i bowlen, altså helt ned, så de kan mærke det, både på hagen og nede i nakken. Er I klar på den? Ja, chef. Det er godt. Og jeg skal huske at sige, at vi måler i hele liter. Jeg tænker, at vi starter med den stærkeste mand i feltet. Er du klar? Ja. Så døber du bare hovedet. Perfekt. Er du okay? Godt. Så er det din tur. Yes. Ej, hvor er I altså gode. Så er det herovre. Der er noget stort hår der. Så er det dig. Helt ned med hovedet, helt ned med hovedet. Ja. Perfekt. Så er det din tur. Helt ned. Yes. Perfekt. Så er det din tur med næsklemmen. Der er også noget stort hår. Perfekt. Og husk, hovedet skal altså helt ned. Så er det din tur. Helt ned mod hovedet. Ja, sådan. Perfekt. Så er det din tur. Helt ned mod hovedet. Ja, sådan. Flot. Godt gået. Nå, så er det altså også din tur. Helt ned med hovedet ind. Så er det din tur. Yes, perfekt. Godt dyk. Så er det herovre. Og helt ned med hovedet. Yes. Ej, hvor er I gode. Perfekt. Så er det din tur. Helt ned med hovedet, helt ned med hovedet. Yes. Sådan. Så din tur. Helt ned med hovedet, helt ned med hovedet, helt ned med hovedet, helt ned. Sådan, perfekt. Så har vi de store, smukke hår her. Det er jeg spændt på. Det kom. Det var helt perfekt. Nå, Signe, ja. Lindqvist, jeg elsker det. Jeg har afleveret strategi. Okay, jeg tror, det hedder opstrategi. Det tror jeg også, det er. Ligesom når man skal lave en koldbøt, ja. Så bare kig på navlen nærmest. Er du klar? Ja. Okay, 3, 2, 1. Var det nede? Det var helt nede, det var perfekt. Okay. Nu kan vi se din volumen af hovedet hernede, Signe. Ja, ej, hvor er I bare gode. I må godt lige klappe jer selv. Sejt! Og alle er okay? Åh, oh, hvor er det godt. Så mangler vi bare lige de sidste spande. Og Signe, er du okay? Jeg er kæmpe okay. Jeg og jeg er nyvasket og rigtig lækker. Og var, det, og var det det fedeste, du har prøvet nogensinde? Ja, jeg tror måske faktisk aldrig, jeg har prøvet noget, der var så dejligt som at stikke mit ansigt ned. Men jeg følte nu, hvordan det var at være fisk for en aften. Og det kan man sige, at altid er meget dejligt at prøve, ikke? Men er det egentlig koldt? Nej, det, var, det er okay. Det er sådan lækkert frisk. Ja, det er i hvert fald frisk, ikke? Ja, jo, det er kæmpe frisk. Det er sidste spand nu. Sidste spand. Og det er jo en stor spand. Det er en kæmpe spand. Det er Sines. Hvad siger vi her? Vi siger... Er vi enige om 38? 38 liter. Bum.